skriver ikke digte eller sådan? Jo, det gør jeg. Gør du? Ja. I forventer, at Black Brother kan rap. Ned sofaen. Velkommen indenfor i Stimero-studiet. Vi har inviteret en række store personligheder ind til en snak om alt det, der betyder noget for os. I håber at give dem, jer og os lidt at tykke på. Let's go! Velkommen til Lidt at tykke på. Yes, sir. Vi sidder her stadig. Hav og Kamal sammen med Loke Lund og Mads. Det her det er en lille form for en part 2, hvor vi skal dyrke lidt mere ned i, hvad forventninger kan gøre. Så hvordan dealer man egentlig helt konkret med forventninger? Ja. Det skal vi til at spørge gutterne om. De sidder i den varme sofa. Ja, den tak. blå sofa. Og Loke, jeg tænker, når du møder den her stress, forventningspres, der kommer til dig, hvad er dit go-to? Jeg tror, når der kommer for meget, så plejer jeg tit at omringe mig med folk, der laver alt andet, end det jeg laver. Så der prøver jeg måske at være sammen med min kæreste, eller nogle gamle venner, som ikke laver noget kreativt. Mads, du kan godt spørge mig, om man skriver digte, når du lige finder tid til det. Jeg har ikke som sådan nogle gode rutiner i form for, hvis der kommer for meget forventninger og for Skriver meget ikke pres. digte eller sådan? Jo, det gør jeg. Gør du? Ja, Er det rigtigt? det gør jeg. Tak, Mads, for at det bringe er det op. crazy. Jeg skriver faktisk digte. Sygt. Jeg digter, eller så tegner jeg. Og så ser jeg bare fucking meget Jeg YouTube. skulle ret ens på det punkt, tror jeg. Jeg skriver også digte lidt, Ja. og så tegner jeg også rigtig meget. Så sådan, jeg tror, jeg laver ting, jeg synes, der er sjovere ting, jeg gjorde som barn. Når om Ja. sommeren, så tager jeg ud og kører på løbehjul. Ja, Eller det plejer skater. jeg også at gøre. Hvad er dit go-to, hvis du siger musik, jeg giver dig noget? Altså til hvad? Jeg føler, der er for meget pres lige nu, så jeg vil gerne være lidt fri. Thailand? Ja, Thailand. Ja, det er også mit. Thailand. Ja. Thailand, Afrika. Jamen, jeg tror, Thailand har vundet Ja, 100. over Afrika for dig. Ja, det har han. Loke, Ja, når viewsene ikke er helt op til forventningerne, hvordan håndterer du det? altså på YouTube er der er et 1-10 system. Det er lidt ligesom charten. Det er bare vores egen chart. Ja. Så hvis nu, for eksempel vores video, vi lavede ud i søndags, den gik 1 ud af 10. Det vil sige, den performede bedst ud af de 10 seneste, vi har lagt op. Okay, sygt. Er der sådan på YouTube? Ja, Nå, sygt. og det er der hver uge efter uge. Okay, sindssygt. Og det er stress. For eksempel den her, ikke? Du kan se, den gik 1 ud af 10. Og det er time efter time, Okay, det er så den spændende. opdaterer hver time, ikke? Okay, sygt. Og det var den, jeg snakkede om tidligere. Den havde på de første 2 dage kun fået 24.000 visninger. Ja. Hvor den nyeste, den har på 2 dage fået 100.000 visninger. Okay, Så vi kan hele tiden sidde og konkurrere med os selv. Og det er bare sådan en konstant irritation af, at sådan der, at outperforme sig selv uge efter uge. Ja, også fordi Så det vi er har så vores hyppigt, forventninger, altså, det er 1 ud af 10 hver uge. Det er så tit, I poster os, så det er sådan, Ja. I bliver konstant mindet om det ved at gå derind. Fuldstændig. Ikke? Det er derfor, vi har en regel hjemme, du ved. Vi må ikke tjekke YouTube-studio sådan, kun den første time. Der er Og også så kan vi Spotify Artist-appen, Ja, hvor man kan det se må også være irriterende. ting konstant, hvor mange der lytter lige nu og sådan Ja, jeg har noget. også set den der. Jeg går ikke så meget op i, hvor mange der lytter lige nu og sådan noget, men når man har udgivet noget, Ja, så er det meget det der ind og kigge og sådan se, okay, hvordan går den her i forhold til den sidste, og hvordan Ja. går den i forhold til det første, jeg nogensinde lavede ud. ja og sådan. det er sindssygt. Vi har snakket meget om, hvor meget vi forventer af os selv. Ikke? Men lad os snakke om, hvor meget egentlig I forventer af folk omkring jer. Jeg har det meget sådan, jeg er aldrig nervøs på min egen vej. Nej. Jeg er altid nervøs for, at der er et eller andet teknik, der går galt med en eller anden, jeg ikke har kender. noget med at gøre, der bare sådan der er på arbejde den dag, og lydmand, skal der lave et hyrer eller andet. ind og sådan noget, ja. Præcis. Eller sådan, så sådan, på den måde har jeg jo sygt meget forventninger til, at alle andre løfter den opgave. Ja. Så arbejder jeg også bare med folk, jeg ved, ligesom man har set, hvor godt de kan gøre det. Mm. Så har jeg ikke så har jeg forventninger til, at de gør det så godt sådan der, det meste af tiden. Men jeg har også nogle forventninger om, at der kommer dage, hvor det ikke bliver sådan på samme måde. 100%. Jeg tror, på vores hold, så har vi Ida, vores manager, og så Simon og jeg, og så Jonas, vores editor. Simon er fucking dygtig, og han ved alt, og så sådan, jeg tror mere, det er ham, der har forventninger til mig. Nogle gange, om jeg er for træt, eller om sådan noget. Men for mig, så er sådan, jeg har sluppet den der med at have en forventning til Simon, fordi han er god, og jeg ved, at han leverer, og det samme med Jonas, vores editor. Til at starte med, havde jeg mange forventninger til ham, fordi at han ikke lige kendte os 100%, og hvis hvad stilen var til at lave videoen, ligesom at lave en sang, hvor nu, der kender han det så sådan, han får materiale mandag,
og så er videoen klar søndag. Du ved selv, vi sidder herude, vi kan have det lidt laid back. Absolut. Der er ikke så store forventninger til os her. Andet end, at vi har dem i ørerne, og vi kan snakke til dem. Men lige om lidt, så synes jeg, at vi skal gå derud, sætte os ud, og så se, hvordan det er at sidde der. Ja. Og så giver vi ikke Loke og Mads noget meget stort, de kan give os. De er nødt til at tænke lidt kreativt på, hvad de kan gøre. Ja. Men jeg vil gerne lige prøve at sidde derude for at se, hvilke forventninger kræver de af os. Okay. Og jeg behøver ikke se det inden, jeg behøver ikke. Så er det de forventninger. Ja, tak, boys. Ja, nu skal vi i gang med sidste game. Faktisk, så skal mig og Kamal derud, og I to skal herind. Okay. Og det er det, I skal gøre nu. Nu skal I sætte forventninger til os. Vi får dem til at lave en musical. En kort 1 minuts musical. Hvor at de skal først synge. Har du sådan en du har godt sådan en lover-sang, har du? Så er det vores tur. Så er det vores tur. Jeg har faktisk glædet mig. Ved du, hvad jeg endnu mere har glædet mig til? At tage de her på, faktisk. Jo, vi kan også få den ene til at beatbox, og den anden til at synge. Ja, så skal den ene... Hvad med, der er også en, der skal græde. Vi lader ham for Blade. Blade, Wesley Snipes. Velkommen til showet, dreng. Big welcome. I skal lave et lille show. Ja. Vi vil gerne se noget sjovt. Ja. Og vi er jo i masses ånd, så vi skal sgu se noget rap. Men ikke hvilken som helst rap. Vi vil gerne have Hav, at du beatboxer. Og Kamal. You do the rapping. Okay. Men hvad fanden er det for en forventning? Shit, man. Forventninger, det skal handle om forventninger. Det er fordi, I forventer, at Black Brother kan rap. Du gjorde det fint på cypheren, ikke? Så. Ja, det Vi gjorde skal jeg. bare have 4 rim på forventninger. 4 rim på forventninger, kommer, Ja. forventninger, Ja. lommer, Ja. forventninger. Det er... Rimer ikke helt. Ja, jeg vil sige, sætninger, forventninger. Rimer måske bedre. Sætninger, forventninger. Drenge, er I klar? Hav, jeg vil gerne se dig beatboxe. Kom med den. Lyt til mig, lyt til mig, lyt til mig, lyt til mig. Hun siger, lyt til mig, lyt til mig, lyt til mig, lyt til mig. Forventninger, sætninger. Jeg siger... Sindssygt. Der var 3. Der var 3. Det var hjerne. Ja, jeg siger, lyt til mig, lyt. Jeg ved ikke, Loke, er det content, det der? Altså, Fordi det er ikke bare... hvis det er short form, så er det content. Men vi er jo på et lidt længere format. Okay, kom. Damer og herrer. Okay, så flere bars. Nu skal vi prøve noget skuespil. Kamal, Ja. du lige slår op med din banat. Ja. Du er ked af det. Men Hav, Ja, du er ligeglad. Du synes, det er verdens sjoveste ting. okay. Og forestil jer, I er med i en scene. Du ved, det er meget intens. Der var kun... Hun er gået fra mig. Okay, ja. Hun er gået fra mig. Er hun? Er hun? Gået fra mig, hun har taget min søn med. Du har ikke taget dit selv med, bror. Der er flere ender. Jeg føler, det er en sag. Okay, de er rigtig gode. Hun har taget dem med. Har du smagt? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og prøver du at brække mig, eller hvad? Og så siger hun, Han spiller ikke godt. Han spiller godt. at jeg ikke var mand nok. Mand nok til hvad? Mand nok til hvad? Præcis, man er til hvad, bror? Jeg betaler husregninger. Jeg betaler børnebidrag. Jeg betaler alt. Græd mere. Tag fat i Hav. Prøv at kramme ham. Ja. Helt tæt. Jeg var bare tilbage, hvor Ned i sofaen. Fand ned i sofaen. jeg var bare tilbage. Bror, hvad så venter? Tyggegummi. Beatbox og rap var lidt federe, ikke? Hva? Ja, det var faktisk lidt godt. Jeg var rigtig Lopper, mand. Hav, tak for i dag. Tak for i dag. Det var fedt.